Hej så. Jeg er Dog Gaming K, og jeg spiller Super Paintball i Minecraft. Virkelig fedt spil. Jeg tror jeg spiller 2-3 runder. Runderne er meget korte. Men ja, det kan ikke nytte noget at vente med at optage indtil runden starter. Det er jo lige om lidt. 4, 3, 2, 1. Og vi starter lige om lidt. Han løb. Jeg vil også løbe. Fedt. Fuck, man. Fuck. Ja, vi tager den her runde. Sikkert. Hvis vi... der. Nå, okay. Vi ses i næste runde. See you later. Jeg er tilbage. Og nu er vi gået i gang igen. Den her bane elsker jeg. Selvom jeg altid taber i den, så elsker jeg den stadig. Løb af helvedes til! Min yndlingsbane, det er helt klart den anden. Okay, lad os se. Dum dum. Da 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 da. Oh shit. Fuck. Okay, ja. Vi ses i næste runde så. Vi er tilbage med endnu en runde. Og vi starter nu. Og det her er helt klart min yndlingsspil. Ja, og jeg valgte blå, by the way. Og jeg bliver forvirret over hele tiden. Oh shit. Fuck, man. Men han nærmer sig så. Okay. Jamen, vi ses i næste runde. Jeg har levet op, så jeg er tilbage. Og vi vandt. Man kan leve op, hvis man kaster en water bottle på en død. Så ja, og vi ses, når det her spil er startet. Hej, jeg er tilbage med en ny runde. Og jeg startede lidt sent på grund af, at jeg fik en lille YouTube-fejl. Den begyndte at vise mig videoer, jeg ikke engang gad se. Oh shit. Flygt! Retræte! Okay. Det gav så ikke engang nogen mening at lave retræte. Shit! Hvor er han? Der! Woohoo! Okay. Jamen, vi ses i næste runde. Og vi er tilbage med en ny runde. Så, let's get started. Tonight, I wanna get started. Okay. Scheisse. Nej. Rød, det er en hæslig farve. Selvom det er min yndlingsfarve. Tro det eller ej. Tjek.
Tænk, at jeg ikke blev ramt der. Fuck! Help! Kom nu, lev mig op, yeah! Fuck. Jeg blev skadet. Fuck, man. Okay, vi ses i næste runde, som bliver den sidste. Vi er tilbage med den sidste runde. Jeg elsker det her. Hvorfor? Fuck, de er dumme. Og den her gang har jeg valgt at være rød. By the way. Shit! Fuck! I wanna found many here. Okay, vi ses i næste runde. Jeg er tilbage igen, på grund af, at der var en, der ledede mig op. Det er rigtig rart. Så nu er det Frost, der skal froste op. Ja, der. Nape. Okay. Jamen, det tager godt at vide. Yeah! Woohoo! Okay. Ja, her kommer en lille bonusvideo for sjov, som jeg ikke aner, hvorfor I skal se. Her kommer den. Se, hvor sød Wolfie er. Så Spike, der er også Wolfie og Spike. Ja, Wolfie er min hund. Ja, du er. Og Spike, du skal bare skrive med dig.